De psykisk syge i København får det nu endnu vanskeligere. Fra 1. oktober i år skal 4 psykiatriske skadestuer i hovedstadsregionen til at holde lukket om natten. De psykisk syge føler sig tilsidesat og frygter konsekvenserne af de vedtagede besparelser. Silvia Mikleoranza er en af de psykisk syge, der frygter de kommende lukninger. Det får mig til at føle, at jeg synes, det er nærmest en latterliggørelse af psykisk sygdom. Man kan jo ikke sige, at okay, jamen, det er okay, du er syg, vi vil gerne hjælpe dig, men kun mellem klokken 8 og 22. Altså, det er jo fuldstændig en latterliggørelse direkte af de psykisk syge. På Frederiksberg Psykiatrisk Skadestue, som er en af de 4 afdelinger, der skal nattelukke, mener man, at nedskæringerne får negative konsekvenser. Det synes jeg, der er korrekt. Det er sværere at skulle længere væk og komme fra Amager til Hvidovre. Det er jo et problem. Det er rigtigt nok. Men det som man også må huske, det er jo, nu vil vi jo gøre, hvad vi kan for, at det bliver bedst muligt. Hos foreningen SIND forudser man, at nattelukningerne vil få store konsekvenser for de psykisk syge. Det handler om, det er, at psykiatriske mennesker, de har behov for en psykiatrisk skadestue netop om natten, fordi og det ved man inden for branchen, at de går i psykose eller får det dårligt om natten, ikke om dagen. Og jeg mener, at den besparelse, som vi er påtvunget, det er ikke noget, vi ønsker at gøre. Vi bliver nødt til at spare der, hvor det gør mindst skade, og det her det er altså et område, hvor det gør mindst skade. Det er meget, meget dyrt at have et natberedskab 5 steder, og vi mener, at det er fuldt forsvarligt for de psykisk syge, den måde, vi har organiseret skadestuerne på fremover. Og jeg frygter rigtig meget for de her menneskers liv, som det drejer sig om, fordi at det, at jeg kan sige som at jeg er rask nu, jeg har det godt, og jeg er velfungerende, men jeg kan jo få en depression igen, lige så vel som alle andre.